ikke som andre familier. De har en mission, et mål med livet, og de vil gøre alt for at nå det. De vil finde dig. De vil hjælpe dig. De vil lære dig alt om maling. Fortælle dig alt om fodafbrydere. Vise dig, hvordan du samler en carport og gør dit liv uendeligt meget lettere. Og du stoler på dem. Du føler, at du altid har kendt dem. Du ved, at de vil være der for dig. Også når det er svært. Når tvivlen råder, og du ikke kan beslutte dig for et blandingsbatteri. Eller ikke ved, om din kabelliste er lang nok. Når din værktøjskasse virker uoverskuelig. Når dine gør-det-selv-opgaver hober sig op, og du har brug for et godt råd. Så står de der, uden tøven. Din helt egen gør-det-selv-familie. The Silvans. Følg med i næste afsnit og mød dem hver dag i din Silvan.